klassiske porcelænsskåle fra Rosendal. Og det er jo næsten noget, vi alle sammen har hjemme i skabet. Jeg har i hvert fald. Som kan forvandles til, hvis man ikke lige skal bruge det til kartofler og sådan noget og snacks den aften, man får gæster, så er det jo et super underlag at lave blomsterdekorationer i, synes jeg. Jeg har nogle flotte rosa hortensia, som jeg har placeret i den her år. Tager vi lige den store først. Men der er en vigtig ting. Oasis. Brug af oasis. Hold det ikke under vand. Oasis skal bare dumpes ned i en spand med vand. Der skal være så meget vand, at oasisen kan dækkes. Så når man tager sin oasis og dumper ned i spanden og bare lader det være, så er det fint. Hvis man nu har travlt og tænker, jeg skal bare være færdig, jeg skal lave de her blomster, vi holder den lige under og står sådan og hygger lidt med den. Og så kommer jeg og skal have mine blomster i. Og så sætter den sådan derude indeni. Så hvilken blomst, sådan en rigtig fin, sart lille sag, jeg har hentet ude i haven, ville synes, det var fedt at komme ned i det her tørre oasis. Så den er i hvert fald ikke pænere for gæster. Så når I har lavet jeres oasis rigtigt, så er den mørk hele vejen igennem, og så er den fyldt med vand til jeres blomster. Husk det. Hortensia kan godt være lidt sarte at bruge, men igen det vigtigste. Vand jeres oasis godt op. Fyld skålen med varmt vand. Det er igen en grenvare, ligesom viburnum, ligesom roser. Alt hvad der er grene vil have varmt vand. Og det kan næsten ikke blive varmt nok. Det skal nok ikke komme lige fra elkedlen, men varmt fra vandhanen. Og jeg snitter dem med min gode skarpe kniv og stikker dem godt dybt ind i. Hvis nu de knækker, at I er ved at stikke dem i, og de knækker, så er det egentlig bare bad luck. Lad være med at bruge dem, for så kan de ikke suge vand. Ellers så skal I, hvis den nu knækker hernede, jamen så snit ovenover knækket igen og prøv at stikke den i igen. Og hvis den først er knækket, så vil den ikke suge vand. Jeg går ind og finder mit oasis og placerer min græs. Man kan sagtens sige, jamen min dekoration, den skal egentlig bare lige have et par roser, en peon og ikke andet. Sådan. Ikke mere end det. Men nu kan vi jo godt lide græs. Den vil vi ikke have. Og det der med at have en skål, hvor vi kan skabe lidt højde. Lidt let og luftig højde, uden det er en eller anden stor, tung rose. Jeg synes sådan lidt roser hører til i bunden af et blomsterarbejde. Den hører ikke til heroppe. Jeg synes den er... For mig er det forkert. Jeg elsker at se stænglerne på blomsterne. Men hvis jeg skal bruge roser med fuld længde, så vil jeg hellere bruge dem ned i et glas som her, hvor jeg får nydelse af hele stænglen. Hvor jeg måske vælger at lade være med at pille tornen af, for de har sådan nogle flotte farver nogle gange. Så tager vi de her lige et par stykker med op for at give noget farve. Det kunne jo sagtens være en dejlig værtindegave, hvis man gerne vil give en dejlig glasskål væk, som ikke kan byttes, fordi man har brugt den. Men hvis man ved, vedkommende ønsker sig den, så find et blomster i haven, eller ned til den lokale blomsterhandler, køb lidt blomster og hjem og kreere. Så bliver gaven lige pludselig meget mere personlig.